så var tiden inde til, at jeg igen skal opgradere mit kamera, og her i år 2022 er valget faldet på et kamera, der hedder Canon EOS R5. Og det vil være en opgradering i billedkvalitet, både når vi taler om almindelige stillbilleder, altså fotos, men også på videodelen vil det være en opgradering fra det nuværende 4K til, at det her kamera kan filme i 8K-format. Jeg har også i begyndelsen af 2022 fået opgraderet mit videoredigeringsrum og billedredigeringsrum. Det er faktisk flyttet fra et rum i kælderen til et andet rum i kælderen. Det her rum det er lidt mere lyst og venligt. Det gamle var lidt huleagtigt med det her brune træ på væggen. Der er siddet i mange år, og alle mine film er redigeret i det rum. Jeg har et lille vindue her også. Jeg kan kigge ud til forhaven. Jeg kan se, hvis der kommer gæster. Jeg føler mig ikke helt så isoleret her. Opbygningen er lidt anderledes, og jeg har fået noget nyt udstyr herinde. Jeg har fået sådan nogle gamer-tastaturer, og det er ikke fordi, jeg skal sidde og game, men jeg går lige at arbejde nogle gange i lidt dæmpet belysning, og det, der er lys i tasterne, er jo en stor fordel. Jeg har fået en ny voice-over-mikrofon, som jeg bruger som altid til at indtale på mine videoer, en lidt forbedret kvalitet, og så med sådan en popfilter, der gør, at pustelydene, p-lydene, ikke lyder så voldsomt i mikrofonen. Jeg har fået sådan en skinne med noget USB-porte oppe i bordet, og det er jo en lille ting, men alligevel en praktisk ting i dagligdagen, der gør, at jeg ikke skal kravle ind under bordet for at forbinde eksterne harddiske eller kameraer, men bare kan have det her på bordet. Og den største opgradering her i mit redigeringsrum er nok skærmen. Og hvis man tænker, at det er lidt overdrevet med en så stor skærm, der kun skal bruges til at redigere film og video og billeder, så vil jeg sige, at det synes jeg egentlig ikke. Et videoredigeringsprogram er et komplekst program, men det har også et komplekst skærmbillede. Det er ligesom opdelt i nogle forskellige sektioner. De forskellige sektioner tjener ligesom hver deres formål. Der er nogle filer her, som så bliver trukket ned på redigeringslinjen, så der har man så de filer, man redigerer i, billedfiler, videofiler, lydfiler og voice-over-spor. Og skærmen heroppe er altså der, hvor man kan se det resultat af det, man har lavet, og prøve at afspille det for at se det, man er kommet frem til. Der er også en masse små tekstbeskeder rundt omkring på skærmen, og det bliver meget kompakt, når det er på en almindelig PC-skærm, så det er rart at få det op i en stor størrelsesskærm. Man bruger trods alt også nogle timer her, når man sidder og redigerer lange videoer, så er det næsten en hel arbejdsdag. Man sidder måske flere dage i træk. Så det er en rigtig stor fordel at få skærmen i denne her størrelse. Nu er vi jo kommet frem til slutningen af marts måned, og tiden er inde til, at jeg skal have hentet det her nye kamera. Og det har faktisk voldt mig lidt problemer i forhold til, hvordan det plejer at være, når jeg køber nyt kamera. De sidste par år har jeg købt mine kameraer og udstyr i det firma, der hedder Gøkker, som er et stor leverandør til pressen, til professionelle fotografer. Det ligger i Vestkvarteret i København, i Nordvestkvarteret. Men verden er jeg kommet ind i sådan en forsyningskrise, og når vi taler elektronik, så er det meget de her microchips, som sidder i alle vores devices. De bliver produceret i Kina og i Asien, og de her lande har været meget hårdt ramt af coronakrisen. Og de kan ikke rigtig producere lige så mange microchips, som der er forspørgsel efter. Og det gør, at firma som i det her tilfælde Canon, de kan ikke få chips frem til deres kameraer og til deres linser. Linser i dag er ikke bare et rør med noget glas indeni. Der sidder faktisk også elektronik og chips inde i sådan en linse. Og meget af tilbehøret til kameraer er også meget højteknologisk i dag. Og det gør, at Canon kan ikke producere de linser og de kameraer, som der er efterspørgsel til. Gøkker inde i Nordvestkvarteret, de har ikke haft det her kamera i lang tid, de ved heller ikke, hvornår de får det. Så har jeg fundet nogle andre forhandlere, der har kameraer hjemme, men så har de ikke de linser, som jeg skal bruge, eller noget af det andet, som er SD-kort osv. Men sjovt nok, så fandt jeg så den lokale fotohus ude i Virum, fotohuset på Gels Plads i Virum, og det havde jeg ikke lige troet, men han havde både kameraet hjemme, fortalte han i telefonen. Han har ikke den linse, jeg egentlig har været mest interesseret i, men den har jeg faktisk afskrevet.
Den er slet ikke eksisterende nogen steder i Danmark, og de ved ikke, om Canon overhovedet kommer i gang med at producere den igen, og ellers er det måske om lang tid. Men han siger, at han har et rigtig godt alternativ. Han har en, der kan præcis det samme, og han har også de memory cord, der skal bruges til kameraet. Så jeg har tænkt mig at aflægge besøg hos ham i Vium. Du siger, at det her kan mindre eller dårligere end den, jeg egentlig havde fundet. Det er en dyre produktionslinje, den her. Ja. Det kan samme. Altså det er samme. Det hele er samme. Det hele er samme. Det er bare en dyre udgave af den. Okay. Altså det er luksusversionen af den. Okay. Det er den almindelige, og det er luksusversionen, ja. Som så koster 3 gange så meget. Men altså optikken, altså glasset, der er en bedre kvalitet? Ja. Eller? Ja. Okay. Okay, men... Men det kan det samme. Og der er stabilisator i også, ja. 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 Det er meget spændt på, fordi... Det synes jeg virkelig er et... Du kan ikke få den til at duge, desværre. Nej. Det må lades op. Den er helt ny. Okay, fordi jeg havde nemlig også set endnu skygger, der har de her to her, ikke? Men jeg tror faktisk, at jeg tager den der. Ja, altså. Det er meget tung, kan jeg godt. Eller det er de begge to. De er meget tunge, de optikker der. Ja, okay. Ja. Og det ligger et bedre område, den der. Den er rigtig, rigtig god. Ja. Det er bare små ting, jeg vil anbefale. Ja, jeg snupper de to, ja. Og så skal vi jo snakke om noget. SD-kort, og jeg har ikke sat mig helt ind i det, men jeg forstår, at der er to typer. Ja. Der er to forskellige kort. Du skubber den her baglæns ud til selv, så åbner den op der. Ja. Så er der et CF Express-kort, det er et større kort, det er det bedste og hurtigste. Ja. Men jeg vil anbefale, at du lægger et kort i begge slots, der nu er to slots. Ja. Så det vil jeg selvfølgelig. Altså, jeg kan godt på en længere ferie filme op til en lille times video. Ja, når der er en mulighed. Og, de er så store i kort i dag. Ja, okay. Ja. Så. Men det skal også være hurtigt, jeg får at opdatere, fordi jeg har faktisk tænkt mig at bruge det der 8K. Selvfølgelig. Du kan vælge, altså det bestemmer du selvfølgelig. På CF Expressen, der er det 128 eller 256. Ja. Så det er til dig, det koster 2.000 eller det koster 3.000, det bestemmer du helt selv. Okay, vi tager det til 3.000. Ja, lægger vi den her væk. Og SD'eren har du så, den ligger til 2,5. Ja. Så har du. Og i nuværende situation, der er jo faktisk 5 kort med på ferie, som jeg så skifte undervejs. Ja. Det skulle ikke være nødvendigt her. De er simpelthen store, så... Ja, det vil jeg ikke mene. Fantastisk. Det vil jeg ikke mene. Ja. Et beskyttelsesfilter på optikken. Skal jeg sætte det på? Er det noget, du har siddet og købe? Ja tak, det vil jeg godt have. Ja. Og også den her solskærm. Ja, solskærm. Ja. De to kort, jeg tror ikke, det er nok, eller hvad der er mere. Altså, det er op til dig jo. Altså, du kan sagtens få mere jo. Jeg starter med de to. Det er bare minimum i hvert fald. Og så laver jeg nogle test på det, og, det bare, og så vurderer jeg, om jeg... Jeg tror, at du kommer langt med dem her. Ja. Så har jeg fået hentet det nye kameraudstyr og har fået alt, hvad jeg skal bruge. Og det var egentlig en udmærket oplevelse at handle i fotohuset i Virum. De havde, hvad jeg skulle bruge, og jeg har endda fået et reservebatteri med uden beregning. Og det kan man altid bruge, når man er ude at rejse og er afsted en hel dag. Så kan det nogle gange være nødvendigt med et batteriskift. Inden jeg begynder at pakke ud og kigge på det, jeg har fået købt, så vil jeg foretage en meget hurtig review over nogle af de kameraer, jeg har brugt gennem tiden. Og jeg har lavet en grafisk fremstilling, som visualiserer, hvor meget de her opgraderinger egentlig har haft for billedkvaliteten gennem tiden. For der er jo en markant forskel på billedkvaliteten bare for 15 år siden og så til i dag. Jeg startede jo allerede med at lave film i min barndom og min ungdom. Dengang der var det format, der hed smalfilm. Det var det eneste, man kunne filme med på det tidspunkt. Det var en fotografisk film, som når den var færdig, så skulle den hen og fremkaldes. Der var kun 3 minutters spilletid på sådan en kassette, man satte ind. Og så kunne man så afspille det på et lærred bagefter.
De her film er selvfølgelig også blevet digitaliseret, således at jeg har dem i samling sammen med mine andre film. Jeg havde 3 kameraer. Det her, det var det sidste, jeg havde, som nok er noget af det bedste, der er lavet til det format. Og det er også et Canon-kamera. Omkring 1990'erne, der kom det, man vel godt kan tillade sig at kalde for første generations videokameraer, som havde forskellige formater på bånd. Jeg brugte meget det, der hed VHS minibånd. Det kunne man så sætte over i en adapterkassette, som så kunne komme ind og blive afspillet i en stationær videomaskine. Videokvaliteten der var ikke særlig god, men det havde jo nogle fordele med, at det var nemmere at filme, og man kunne filme nogle længere filmsekvenser end med smalfilm, som var dyrere og besværlig. I 2001 sker der virkelig noget med kvaliteten. Der begynder de første digitale videokameraer at komme frem på markedet. Og der køber jeg det her kamera, som er et Sony-kamera, et lille Sony-kamera. Og selvom det er digitalt, altså det er digital teknik, det arbejder med, så er det stadigvæk på bånd. Mini-DV-bånd. Men en rigtig stor spring i kvaliteten, fordi at hvis man ser på min grafiske fremstilling heroppe, så kan man se, hvordan VHS-formatet, hvor meget ligesom fylder for ligesom at illustrere størrelsen af det, i forhold til, da det digitale video her kom frem, som hedder SD-format, Standard Definition. Samtidig med, at det opgraderede til det her noget højere Standard Definition, så blev det også 16:9-format, altså det vil sige, de gamle videokameraer var indrettet til billedrørs-TV, som var mere firkantet. På det tidspunkt begyndte de første fladskærms-TV at komme frem, som havde bredere billedformat, og der passede det her videokamera også til det. Det kunne ikke tage stillbilleder, og det gjorde jo, at når man var ude at rejse, var man nødt til at have et spejlreflekskamera med. Og der var den digitale revolution ikke rigtig kommet i gang endnu, så det var et kamera med film i, som skulle hen og fremkaldes, inden man så kunne få billederne. Så når man var afsted, var man afsted med 2 kameraer. Den næste opgradering, jeg foretager, det er i 2008, og der får jeg det her Sony-kamera, som jo er et lidt stort kamera, men det kunne så filme i high definition, altså fuld HD. Og det er jo et pænt spring, også i billedkvalitet, cirka 4 gange større til fra standard definition til fuld HD. Det her kamera kunne godt tage billeder, men jeg synes, at det var en dårlig kvalitet, så jeg havde stadigvæk 2 kameraer med, når jeg var ude at rejse. Så både det her store kamera og så et kamera ved siden af. Det var lidt besværligt. Men det problem, det løste sig så allerede i 2011, hvor jeg opgraderer til det her Canon-kamera, som hedder EOS 60D. Det kunne filme video i stadigvæk i fuld high definition, så det var egentlig ikke en opgradering i videokvaliteten, men det var en kæmpe fordel, at kameraet blev mindre, og så det både kunne filme og tage billeder med et af samme kamera. Så for første gang kunne jeg rejse og tage på tur kun med et kamera. Det var en kæmpe fordel. Det benyttede jeg frem til 2015, hvor den næste opgradering sker til det her, og det er så et Panasonic-kamera. Det hedder Panasonic GH4-kamera, Lumix GH4. Og grunden til, at jeg lige valgte et Panasonic-kamera på det tidspunkt, det var fordi, de var nogle af de første, der lavede sådan lidt mindre kamera, DSLR-kamera, med 4K-formatet. Så nu blev videoen yderligere 4 gange højere kvalitet. 4K eller Ultra High Definition, som det også kaldes. Og nu er vi så fremme ved 2022, hvor jeg skal opgradere igen til mit nye Canon-kamera R5. Og det kan jeg så filme i det, der hedder 8K. Og der kan man se, at det er igen en firdobling af kvaliteten. Selvom det lyder som om, det er en fordobling fra 4 til 8, det lyder som en fordobling. Men det er jo både i X-aksen og Y-aksen, altså det er både horisontalt og vertikalt, det bliver fordoblet, så derfor bliver det til en firdobling. Det er jo tydeligt at se, at når man ser 8K i forhold til nogle af de første videoformater, at det er en kæmpe kvalitetsforskel og mange flere pixel. Og hvis man ser på den udvikling, der har været, så er opgraderingen sket cirka med 6-7 års mellemrum.
Der er ikke andet end grund til at tro, at om 6-7 år frem i tiden kommer der sikkert et format, som har højere opløsning end det her 8K. Der er ingen grund til at tro, at udviklingen skulle stoppe. Men jeg opfatter egentlig 8K som et ultimativt videokamera. Der er rent faktisk en begrænsning for, hvad det menneskelige øje kan opfange. Selv en ung person med et godt syn og selv med en meget stor skærm, jo større skærm, jo tydeligere kan man se, hvis der er noget, der er uskarpt. Men selv en ung menneske, der kigger på en meget stor skærm, har en øvre grænse for, hvad man kan opfange af pixel og detaljerigdom. Der er lavet nogle test, hvor man har vist folk 4K-film og 8K-film. Og det er faktisk ikke alle, der engang kan se forskel på det. Det er faktisk lidt over halvdelen, der ikke kan se forskel på 4K og 8K. Så når vi nu kommer op på 8K, så tænker jeg faktisk, at vi godt stykker over, hvad det menneskelige øje kan opfatte. Så når der måske 6-7 år kommer et kvalitet, der er højere end 8K, så er spørgsmålet, er der et incitament til at opgradere til det? Hvis vi bare ved, at der er flere pixel på skærmen, men vi kan reelt ikke se forskellen, jamen så er der jo egentlig ikke noget incitament til at opgradere til det. Så derfor opfatter jeg det her 8K, som mit nye kamera kan filme, som ret ultimativt. Og nu er tiden til at pakke det ud og se, hvad det er, jeg har fået med hjem. Linsen er så kommet ned i en ikke original æske, men det er ikke fordi den er brugt. Den var helt ny. Men han monterede jo det her beskyttelsesglas på, som er godt at have. Hvis der kommer rise, så kommer det i beskyttelsesglasset. Det kan man hurtigt udskifte, det koster ikke så meget. Og linsen er stadigvæk, som den skal være. Og så monterede han det her solfilter for mig også. Så det har nok ikke kunne være i den originale æske. Så er der selve kameraet, instruktionsbogen, som jeg faktisk aldrig benytter særlig meget. Jeg bruger meget af de her tutorials, instruktionsvideoer, der er på YouTube. Det er tør læsning at sidde og læse i sådan en her. Man kan meget hurtigt komme i gang. Der er både tutorials med sådan de vigtigste ting, som er i gang, og så er der også nogen, der har lavet lange tutorials, men som er opdelt i afsnit, hvor man kan gå ind i og finde det afsnit, hvis det er en bestemt konkret ting, man gerne vil vide noget om. Og netop det her kamera her, der har jeg været inde og tjekke, der er en del tutorials, som ser fornuftige ud på det her kamera. Kabel til at forbinde kameraet til en computer. Oplader, stik og oplader. Batteri. Og bæreselen her med Canons logo på, som vi jo kender fra Canon-kameraerne. Og så til sidst her har vi så selve kameraet. Og det hedder, man kalder det også kamerahuset. Altså når det er sådan helt råt her, der ikke er monteret noget på det. Vi tager beskyttelsesdækslet af. Og beskyttelsesdækslet af linsen. Så er der et lille rød mærke, der skal flugte med det lille røde mærke, der sidder på kameraet. Så ved man, at det er der, det passer sammen. Og så en lille klik. Så er det op at køre. Egentlig meget handigt kamera. Jeg synes meget sådan i opbygning, kan man godt genkende det fra mit kamera fra 2011. Der er den samme vælgerknap her. Til at scrolle på. Lidt anderledes display og mode-knap, men på mange måder meget ens. De er også ret ens i størrelse, hvis ikke de er helt ens i størrelse. Men altså, det her kan jo så filme i noget anden kvalitet. 8K-video og 45 megapixel billeder, der er super skarpe. Men der er også andre årsager til, at jeg har valgt det her kamera. Der er en forbedret fokusering på. Og især også, når man arbejder med video.
så skal den jo kunne fokusere rigtig godt, og måske også omfokusere. De tidlige DSLR-kameraer, som blev brugt af spejlreflekskameraer, der blev brugt som videokameraer, kunne nogle gange komme ud af fokus, hvor den står sådan og søger lidt frem og tilbage. Og det oplever man så på den færdige video, når man ser den, som om at det er uskarpt et øjeblik. Lidt irriterende. Her der er en højkompliceret fokusering. Man kan også indstille til at tracke en person og en persons øjne, eller en dyrs øjne. Så selvom personen kommer tættere på kameraet eller længere væk fra, så tracker den det og hele tiden justerer fokuseringen ind, men uden at det kommer ud af fokus på noget tidspunkt. Så en stor fordel også ved videooptagelser. En anden ting, altså udover at det kan filme i 8K-video, så er der en anden vigtig ting, der har gjort, at jeg har valgt det her kamera. Og det er, at der som noget helt nyt i de her mere professionelle kameraer er en billedstabiliseringsfunktion. Jeg kan huske tilbage i 2014, der var jeg på en messe, på en udstilling i Carlsbergbyen, og der så jeg for første gang sådan en gyrostabilisator. Og det var faktisk et Canon-kamera, der var monteret på den her stabilisator. Så det var sådan en håndbåren stativ, men som hele tiden kompenserede for ens bevægelser. Hvis man holdt lidt den ene side, så kompenserede det straks til den anden side lynhurtigt. Og jeg synes, det var meget, meget smart dengang. Det var helt nyt, men de første var også meget store klodset, der så sidenhen kommet nogle gyrostabilisatorer frem, som er mindre. Men den teknologi, må man sige, at den er jo helt blevet udkonkurreret af, at det sidder inde i kameraet nu. Og jeg kender det faktisk fra min søn Mathias. Han har et lille GoPro-kamera, og der er jo også en digital billedstabilisator i, og det er altså meget overbevisende. Han var på en tur på Mallorca, hvor han havde monteret det på sådan en RTV-knallert, hvor de kørte i et terræn, hvor det hoppede og bumpede, og det var meget sådan rolig optagelse, nærmest som det fløj sådan afsted, altså der var ikke noget. Det er virkelig imponerende. Det her kamera har faktisk, som de første professionelle kameraer, en meget kompliceret, der er to stabilisatorfunktioner i. Der er både en stabilisatorfunktion i selve linsen, sådan en gyrostabilisator, men der er også den her digitale stabilisator i kameraet, som er sådan noget software, der digitalt kompenserer for rystelser. Man kan sagtens bruge begge stabiliseringsfunktionerne samtidig, og det gør så, at det bliver et af de bedste kameraer overhovedet på markedet lige nu, når vi taler billedstabilisering. Jeg har også på det felt set nogle YouTube-videoer, der hvor folk afprøver forskellige kameraer, og det er sådan en ret stor enighed om, at det her kamera kommer ud som det kamera af den professionelle skala, som har den bedste billedstabilisator. Jeg fik aldrig nogensinde investeret i sådan en gyro-ting, fordi jeg synes, det var for stort og for klodset. Jeg har haft sådan en her, og den er også god at have, fordi at det gør faktisk, at det kræver lige, at man monterer sådan en lille fod her på selve kameraet. Og så kan man faktisk klikke kameraet fast på denne her. Og så kan man låse den, så man er helt sikker på, at den ikke går op og kameraet falder af. Der sidder kameraet fast. Og med denne her, der har man også et bedre greb om kameraet. Og det var sådan min måde tidligere, at da jeg brugte de her DSLR og spejlreflekskameraer som videokamera, det var min måde at have et godt greb om kameraet, så man bedre kunne lave nogle stabile videooptagelser. Og alligevel, så kan man godt se, at det ryster lidt en gang imellem. Så jeg er meget spændt på, hvordan den her digitale og den her gyrostabilisator, det her kamera, vil kompensere yderligere for det. Det her system vil jeg faktisk fortsætte med at bruge indimellem, fordi selvom der er den her stabilisator i kameraet, fordi at jeg har ikke mulighed for at have alt det udstyr på kameraet uden den her. Der sidder en trådløs modtager til den trådløse mikrofon, som man kan sætte på tøjet, og der sidder en røde stereomikrofon, hvor der faktisk er to mikrofonkapsler, der peger i hver sin retning og giver en meget overbevisende stereolyd. Og så har jeg mulighed op på den her og montere videolys, hvis jeg vil have det. Og så på selve kameraet, hvis man vil have en blitz.
Så det har været min måde sådan at køre det på, og det vil jeg så fortsætte med. Og den kan holde det ret stabilt, og så med den her digitale stabilisering, der er i kameraet, så ser jeg meget frem til, hvordan det kommer til at udspille sig. Der var nogle flere ting i pakken. Det må være det ekstra batteri, som jeg fik med. Rigtig godt at have et ekstra batteri, som ikke løber tør for strøm. Kameraet siges at bruge meget strøm. Det er en af de ting, som hvis man skal tale om noget, der er blevet kritiseret lidt, eller, men altså, der er forskel på at filme kontinuerlig video hele tiden og tage en masse billeder, hvis man er professionel fotograf. Jeg skønner til mit behov, der er det fint, og så når jeg har ekstra batteriet, så hjælper det lidt på det. Et almindeligt SD-kort, som man kender fra kameraer igennem mange år, og så det her nye Express Card, som både har en stor kapacitet, i det her tilfælde 256 GB, og så er det meget hurtigt opdaterende. Og det er fordi, at når man filmer 8K-video, det er meget stort datamængde. Og man skal forestille, mens man filmer, hvis jeg står og filmer med det nu, så strømmer datamængden fra kameraet ind på kortet, og der skal kortet kunne nå at følge med. Ellers så kommer det til at hakke, eller også så bliver det slet ikke opdateret på kortet. Så det er altså ikke nok, at selve kapaciteten på kortet er stort. Opdateringshastigheden skal også kunne følge med til at kunne optage 8K-video. Så det er sådan et nyt memory card, der skulle kunne håndtere det. Så det bliver spændende at se, hvad der kommer ud af det.